Start nummer 21, Emma Pilgaard Frederiksen og Pilgaards Kiwi. Må gerne holde klar. Resultatet for Katrine Riise er sikkert. Det blev til stilkarakteren 7,9. Katrine havde 0 fejl med sig fra tidligere runder, og hun rider med 0,5 fejl her i dag. Det samlede resultat bliver således 7,4. I gang på banen har vi nu Melanie Gabelgaard Christensen. Hun er kommet til finalen med 0 fejl. Hun er 15 år gammel og rider på en 11 år gammel pony. Hendes springtræner er Charlotte Schreiber, og hendes dressurtræner er Mia Aagaard Buer Thomsen. Hendes sponsorer, det er mor og far. Every day I'm shuffling, all the rock is in the house tonight. Tak, Melanie. Du har rigtig meget fornemmelse for, at din pony den skal blive på bagparten, og den skal sætte af med spring og afvente og springe hver gang. På dobbeltspringet. Fordi du ikke rigtig har den fremme i vendingen, på grund af at den ikke vil chancere. Du får et 8-tal i dag.